Det her, det er mine rester af mine kanonslag her fra i år. 2011. Jeg har 4 grønne stryger tilbage. De er ikke så store, men de springer godt. De er på størrelse med et hæksyl. De er fra Tyskland, så har jeg... Hvor mange har jeg her? Jeg har 6 røde kanonslag, røde stryger, som er større, men springer mindst lige så godt. Så har jeg nogle Tiger Scott. Det må jeg 2 af tilbage. Og så har jeg et enkelt af de store tilbage. De er rigtig store. Og de kan næsten springe alt i luften. Men det er i hvert fald, hvad jeg har tilbage.